Hej allesammen, mit navn er Per, Kias Per, og rigtig hjertelig velkommen til den her opdateringsvideo. Som I kan se på skærmen, så har jeg taget lidt fra Fred af, hvor han har sådan sin figur tegnet af Doodle Penguin, og så en baggrund bagved, og så har jeg bare skrevet update henover, fordi hvorfor ikke? Og i dag så skal vi snakke om nogle ting, som der sådan sker på kanalen, hvordan det sådan lidt gårdagtigt. Og så har jeg virkelig meget brug for jeres meninger. Fordi det er lidt den her update video. Det er jeres tur til at vise, hvad I gerne vil se, eller hvad man nu kan sige. Jeg har virkelig brug for jeres meninger, og det kommer senere hen, hvad det er, jeg skal bruge jeres meninger til. Men det finder ud af. Men vær klar på tasterne, og ellers så springer vi bare ud i det. Jeg har her på det seneste sådan gerne ville have lavet nogle kanalændringer, og jeg sidder inde på min kanal lige nu på min anden skærm her. Og der er måske nogle ting, som irriterer mig bare lidt. For det første, titlerne i mine videoer. Jeg ved ikke, de ser uoverskuelige ud. Fordi jeg synes måske lidt, de der to skråstreger, de der to skråstreger ting der. Jeg ved det ikke helt, jeg går lige hurtigt ind på en af dem for at se hele titlen her. Ej, gå væk. Jeg ved ikke helt, om det er noget, man behøver at ændre, men synes I, det ser uoverskueligt ud? Det vil jeg virkelig gerne høre, hvad I synes, fordi Mathias titler, ikke også, de er bare clean, og hvis ellers Nikos synes jeg også er vildt clean, og mange andre også. Men mine, de er bare, ja. Nogle gange synes jeg, det er rodet. Nogle gange gør jeg ikke. Skriv lige, hvad I synes, det vil hjælpe mig rigtig meget. Og lad os se, hvad var den anden ting? Den anden ting, den har nogen måske lidt gættet. Det er ved nogle sådan, det føler jeg tit, der er ved nogle update-videoer. Serier. Lige pt. Så kan man stadig enten lukket eller på standby. Jeg ved ikke, måske så tager jeg den op på et tidspunkt, men lige nu har jeg ikke planer om det. Fordi jeg synes måske ikke, det er så vildt spændende lige nu. Lige nu vil jeg egentlig bare gerne spille på Cashpire, men mit problem er også lidt. Nogle gange, så bliver det måske lidt for meget at få Cashopias med i ansigtet hele tiden, mere survival. Og hvis nogen af jer kan huske den ene highlights video, jeg smed ud, så den ser, jeg ved stadig ikke om, jeg tror sgu egentlig ikke, jeg kommer til at fortsætte den, fordi det var sjovt den ene gang lige at prøve at redigere det der, men når man har gjort det sådan et par gange, det har jeg så sådan gjort en gang, en anden gang. Så synes jeg måske ikke altid, det er så spændende. Og det tager virkelig også lysten fra en, fordi mit movie maker, sådan nogle gange, sådan, når jeg klipper i noget, så crasher det. Og så skal jeg selvfølgelig til at lave det hele om. Og det var sket sådan 6 gange ved den der nummer 1, men jeg fik den jo så endelig op. Det var altså også kun 2 minutter, men stadigvæk, jeg tror sgu, at den eneste serie, jeg har, det er Cashopay. Så derfor så har jeg brug for jeres mening igen. Og det er jo sådan lidt, hvad kan vi godt tænke jer at se? Virkelig, det kan være, I må også godt skrive i bare flere Cashopay videoer, flere streams, bare køre only Casho. Det kan I bare skrive så, fordi det hjælper mig stadigvæk. I stedet for, hvis at der kun er folk, som der skriver andre serier om, og så der i virkeligheden, så sidder der nogen derude, og det er nogen af jer, som der, jamen jeg vil stadig bare gerne have Casho. Så bare skriv only Casho, det vil jeg virkelig sætte stor pris på. Jeg har måske tænkt lidt over noget survival games, men jeg er bare ikke så god til det. Så og PvP generelt, det er ikke lige mig jo. Eller, det er mig. Jeg er bare ikke. Problemet er bare, jeg er ikke så god til det jo. Så det er måske ikke så sjovt at se. Og jeg ved ikke, hvorfor nogle videoer der ellers er. Altså,
man kan lave. Så er der selvfølgelig UHC, der kommer en gang imellem, men det er så også det. Men har I nogle serier? Helst Minecraft. Det er ligesom det, som min kanal er baseret på. Men det kunne for eksempel være, hvis nu vi bare tog et eksempel. Men det kommer det i hvert fald ikke til at være sådan minigames. Jeg kommer ikke til at have en serie, der hedder minigames, fordi det har alle, eller det har mange i hvert fald haft, og det har jeg også selv. Og for at være helt ærlig, det er ikke spændende at se på. At se på en side og spille for eksempel Block Party inde på Mineplex. Nej, det er ikke Mineplex, det er Hype. Det er ikke spændende. Jeg ved det ikke, hvad kunne man lave? Man kunne, nu går lige ind på mit Minecraft, som I... Nej, det kan jeg tror ikke engang, I kan høre. Nå. Jeg har altså ikke nogen spændende server. Det er virkelig... Jeg ved ikke. Hvad synes I? Speed UHC? Jeg ved det ikke. Har I nogen... Find på noget kreativt, for eksempel. Jeg har selv prøvet, men... Det går ikke rigtig så godt. Det kunne være en challenge-serie, hvor man gør et eller andet... Jeg ved det ikke. Hvad synes I? Har I nogen idéer? Nå. Men jeg tror, det var alt. Vil ikke nok være så ud at skrive, hvis I ikke allerede har gjort det. En comment med titlen, synes I den er ude, eller ej? Nogen idéer til serie, eller skal det bare være cash your pee, fordi I elsker det? Så write it down. Og til sidst, så har vi en side note her. Husk at tjekke overpp.dk ud, de er for awesome. Det skulle bare lige siges, og jeg har også lige, jeg havde helt glemt, de slet ikke var i min beskrivelse og sådan noget, så det har jeg lige fået sat op og sådan noget. Men ellers, så er der ikke så meget at sige. Også husk at tjekke Potion Host ud, de er også cool nok. Det er de virkelig. Jeg vil sige, vi køber jeres egen server, så det er sådan, like, de eneste danske, jeg kender. Tror jeg. Ja, fordi Max Greedy er lukket, så. Nå. Vi ses næste gang. Tusind tak, fordi I giver os med. Husk at give et like, hvis I kan lide den. I kunne lide den. Og så ses vi ellers bare på mine streams, eller videoer, eller andre ting på Switch måske. Hvem ved? LPP's TeamSpeak. Vi ses. Adios!